Hej, velkommen til Fylofactors farverige verden af de bedste materialer og kurser til facilitering og teambuilding. Vi forhandler kun det bedste fra førende mærkevarer, som Neuland, Metalog og udgiver egne bøger. Alle kan tegne. De fleste tegnede som barn og fik meget ros. Få tegner som voksen. Hvorfor dog det? For ved at tegne kan du visualisere dine tanker. Dream it, draw it, and other people can do it. På få minutter kan vi vise dig, hvordan du ud fra bogstaver kan tegne symboler og storytelling, og på et minikursus af 3 timers varighed gennemgår vi 7 læringstrin, så du selv kan tegne uddannelsesforløb, salgspitch og processer med mere. Når du tegner, komponerer du de 3 indlæringsstile: at se, at lytte og at føle, så du lærer med hjernen, hjertet og hånden. Vi kalder det læringskunst. At facilitere er at gøre aktiviteter lettere. Vi har materialerne, som får dig til at fremstå professionelt. Neuland tusser i over 50 forskellige flotte farver og i 9 udgaver. De er funktionelle med pennegrill, kilespids og antirul og bæredygtige, så de kan genopfyldes med vandbaseret blæk, og selv spidserne kan udskiftes. Inspiration til at tegne finder du blandt andet i bøger og kort fra Bicaplo. Teambuilding-værktøjer fra Metalog kan gøre din facilitering aktiv og endnu mere lærende. Vi har udgivet et katalog med de 30 bedste øvelser, så her kan du se et lille udvalg. Vi taler igen stor bæredygtighed i ekstrem grad, da materialerne er af træ og papir og fremstillet på et beskyttet værksted, så det er håndarbejde i topklasse. Materialerne er også let at transportere og montere, så du kan koncentrere dig om at give dine kursister den bedste læringsoplevelse. Fylofactor er en webshop, så du kan bestille varer døgnet rundt. Vi er berømte for god kundeservice, så kontakt os gerne på telefon, chat eller mail. Tak for, at du så med.